Jeg hedder Ole Mørk. Jeg er guldsmed her i forretningen. Jeg er anden generation her hos guldsmed Anders Mørk. Far, der har åbnet butikken, og jeg har efterfølgende overtaget den og fortsætter i dag. Vi har ligget her på matriklen i 48 år. Vi har et bredt udvalg af klassiske vielsesringe i forskellige udformninger, profiler og forskellige bredder. Vi laver dem både, hvor de er blankpolerede og med forskellige former og materinger. Vi har også en lang række designerringe, udformet med helt særlige overflader, særlig formgivning, hvis man ønsker en ring, som skiller sig ud på den måde. Alle ringene bliver fremstillet her i værkstedsbutikken, lige fra det helt rå materiale til de færdige ringe. Vi går meget ud af at yde en personlig service og rådgive omkring de helt små ting, så ringene kommer til at sidde, ligesom de skal på fingeren, og så I får det, I godt kunne tænke jer. Arbejdsgangen er gerne den, at hvis I bestiller os et ringe, så måler vi jeres fingerstørrelser, og så går vi i gang med at lave ringene. Når vi så har dem klar i størrelse, så ringer vi til jer, så I kan komme og prøve dem. Så vi er sikre på, at de sidder lige som de skal på fingeren. Og så oplever vi egentlig også, at der er mange, der synes, det er sjovt at se ringene undervejs i processen. Men når vi så ved, at de sidder som de skal, så arbejder vi videre med den finish, den polering, matering, vi har aftalt, og indfatter stene, hvis der skal sidde stene i, og naturligvis en indgravering.